Det har vi. Niklas Bentner. Leon Andreasen. Ja, hvorfor ikke? Leon Andreasen, den brækker lige en gang i luften og snyder fuldstændig i Slihidi i Albaniens mål. Leon Andreasen. Erstatningen for Per Koldrup. Ja, det er vel ikke det bedste mål, vi har set, men så er det meget, meget vigtigt. Som du selv siger, så brækker det lige i luften der, tager det lige en helt anden retning. Men det er vi jo ligeglade med. Selvom det godt kan gå ind under kategorien drop. Ja, ved du hvad. Skal vi ikke bare tage den med? Det var i hvert fald noget, der er lunet og løsner op forhåbentlig for det danske spil. Der bliver plads til Rommedal her. Den ligger godt. Den ligger rigtig godt. Værsgo. Søren Larsen. Et godt tilbud til Larsen. Fantastisk spillet af Rommedal, som er lidt heldig med at få den med der. Kigger op der, hvor er Søren Larsen. Han ved, at han skal spille den udenom forsvarsspilleren der. Og så Larsen over det lange hjørne. Det er en mand med selvtillid, og det kan godt blive til endnu mere i aften, det her. Godt set af Rommedal. Ligger perfekt. Og Larsen, han... Jeg synes helt klart, han er en spiller, som man kan se, at han har den selvtillid, som er så vigtig for en angriber. Og det er også det generelle billede, man får af de danske spillere, der er oppe og træner op i Helsingør. De har det godt sammen. Wow! Hvad er det for en keeper? Hvad er det? Det er i hvert fald Christian Poulsen, der laver sit landskamp på nummer 5. Det er ikke sikkert, at Hidi han får genvalg til næste kamp, har været stærkt investeret i begge mål her. Nu scorer Christian Poulsen altså igen. Han er jo også begyndt at lave rigtig mange mål. Han skal have en bærepose med ude, den keeper der, hvis han skal fange det der. Upsan. Og der kommer Poulsen.